Når man skriver kemiske formler, skrives grundstoffernes atomsymboler efter en bestemt rækkefølge, og det er den, vi har her. Og det er blandt andet derfor, man skriver NO2 og ikke O2N. Og man skriver H2O og ikke OH2. Desuden er det også praktisk, at navnet eller at atomsymbolerne skrives på den her måde, fordi det fortæller, hvordan stoffet er opbygget. En anden ting, man gør for at gøre det lidt mere overskueligt med navne, det er, at man laver man ændrer endelsen. Både for at tydeliggøre, at der er tale om en forbindelse mellem to forskellige stoffer, men også for at gøre navnet lidt kortere. Så for eksempel så bliver oxygen til oxid, når det er i enden af et navn på et stof. For eksempel carbonoxid. Et andet stof, hvor man også har andre endelser, er svovl, som nogle steder bruger man det danske, for eksempel i svovldioxid, og andre steder så bruger man i slutningen af navnet til sulfur, og for eksempel dihydrogensulfid. De kemiske talord er baseret på de græske og latinske talord, så 1, 2, 3 og 4 kaldes henholdsvis mono, di, tri og tetra. Der kan man tænke på danske og engelske ord, som for eksempel en monolog eller en triangel. Der giver det meget god mening. For eksempel så indgår mono i carbon-monooxid, men det er dog en undtagelse, at man siger mono. For det meste så siger man bare carbonoxid i det tilfælde. Men det adskiller sig altså fra carbondioxid, hvor man kan se, at de henviser til det her total, som står ved siden af oxid, altså 2-oxid, dioxid. For at kunne se forskel på et grundstof og en kemisk forbindelse, vil andet bogstav altid være enten et lille bogstav eller et stort bogstav. Når det har med grundstof at gøre, vil det andet bogstav altid være lille, og når det er en kemisk forbindelse, vil det andet bogstav være stort. Så det er en regel, at man skal altid huske, at der er et stort bogstav i grundstofsnavnet, det første bogstav, og et lille som sidste bogstav.